Her er René. René keder sig. René vil prøve at slå verdensrekorden i flødebollespisning. Men nu er det slut med at kede sig. Vi giver dig magtspillet. 25 års skandaler i dansk politik samlet i ét spil. Mød blandt andet blodige Brita, Jeppe Pilfinger, Røde Ole, Per Kristi, 3 gange Mogens og Lars Snapselykke. Køb